Hej alle sammen. Her i sidste uge måtte vi sige farvel til en af Danmarks store personligheder, forfatteren og journalisten Lise Nørgaard. 105 år blev hun, og det er det jo altså svært at bokse over. Et fantastisk liv og en fantastisk produktion havde hun bag sig. Mest kendt og elsket var naturligvis tv-serien Matador, som jo er blevet folkeeje, og som vi alle sammen kan citere fra og huske i detaljer. Og som en lille hyldest til Lise Nørgaard, synes jeg, det var passende at lave en vaskeægte matadorret fra en svunden tid. Det er ikke sikkert, at jeg kan vinde jer alle sammen over, og den vil muligvis give lidt løftet øjenbryn hister her. Navnlig fra en bestemt herre. Min afdøde hustru serverede aldrig kødrand. Hun kendte mine følelser for kogt fars. Ja, stakkels fru Violet. Det var ikke nemt at have en mand som Lea Andersen som madkæreste. Men lad os nu se, hvordan det går med vores kødrand. Og vi skal have lavet en fars, så jeg begynder med at rive et stort løg. Ligesom min frikadellefars, synes jeg altså smagen fordeler sig bedre, hvis man river løget, end hvis man hakker det. Her har jeg ca. 400 gram hakket kalv og flæsk og 400 gram hakket okse. Ned med løget til det, og 2 æg koms ved, og 1 par deciliter mælk, og godt med salt og peber. Et drys revet muskat og 2-3 deciliter rasp. Og så er det ellers bare at gå i gang med klør 5. Man kunne selvfølgelig bruge en røremaskine, men jeg tror altså ikke, fru Violet havde sådan en. Når farsen er rørt godt sammen, sættes den på køl en halv times tid. Og imens går jeg i gang med grøntsagerne. Jeg har valgt gulerødder og blomkål, men det kan jo varieres alt efter årstid, udbud og smag. Jeg skærer gulerødderne ud i mindre stykker. I ved den der med lige at dreje gulerødderne en kvart omgang mellem hvert snit. Er det obligatorisk? Nej, men det fik jeg bare sådan lyst til. Jeg fjerner bunden af blomkålen. Og deler det i mindre buketter. Så har farsen samlet sig. Og den kunne godt tåle at blive løsnet med lidt ekstra mælk. Sådan der. Så smører jeg min gamle trofaste randform godt med smør. Og så skal den fyldes med fars. Og det er altså vigtigt at få presset farsen godt sammen i formen. Jeg var ikke helt grundig nok, og det drillede lidt senere, som I får at se. Overfyld ikke formen. Farsen kan godt udvide sig lidt, mens den er i ovnen. Er der fars til overs, så steger du bare lidt frikadeller. De er altid gode til madpakken. Så dækker jeg formen grundigt til med folie. Og sætter den i et vandbad. Og ind i en 190 grader varm ovn i 50-60 minutter. Jeg vil lave en estragonsauce til kødranden, så jeg piller bladene af en halv bund fransk estragon. Og dem hakker jeg ret fint.
og sætter til side. Grøntsagerne sendes over i let saltet vand og koger til de næsten møre, men endelig ikke udkogte. Fisk dem op og sæt også dem til side. Så laver jeg en helt almindelig opbagning af en stor spiskefuld smør, som smeltes, og der tilsættes en stor spiskefuld mel. Måske lidt mere. Og det får lov til at bage af et minuts tid, uden at det tager farve. Og så tilsætter jeg grøntsagsvandet, mens der løbende piskes. Jeg skruer ned for blusset og tilsætter et lille bløb koncentreret hønsefond og et par deciliter fløde. Jeg smager lige på den og tilsætter så min hakkede estragon. Den smager altså rigtig godt. Lige lidt friskværnet peber. Og så er den klar. Så varmer jeg grøntsagerne op i det resterende kogevand, som lige får en lille klat smør. Og så er vores kødrand klar. Vi skal have den ud af formen. En kniv rundt i kanten. Og så vendes den ud. Og se nu der. Det er jo tydeligt, at jeg ikke havde fået pakket farsen ordentligt, for den er altså desværre revnet et par steder. Men den fejl kan du jo så undgå. Jeg vender lige lidt hakket persille i mine grøntsager, og så fylder jeg grøntsagerne i hullet i midten. Og sådan lidt rundt omkring randen. Sovsen kom i sin sovsekande, sådan en havde fru Violet helt sikkert. Og så er det ellers bare frem med pensionatarmene og redde sig et godt stykke. Og et par gode skefulde grøntsager. Og masser af sovs. Og ved I hvad? Jeg forstår faktisk ikke helt Lea Andersens aversion imod kogt fars. Fordi det her, det smager faktisk virkelig godt. Og jeg vil sige, den der estragonsovs, den gør altså virkelig noget godt for retten. Lidt som en bernæs, men selvfølgelig uden syren og alt smøret. Så denne her ret, den kunne jeg altså sagtens finde på at lave en anden gang. Ja, den gode Lea Andersen var jo altså ikke tilhænger af kødrand, men den gled jo ned alligevel, når det kom til stykket. Og ved I hvad, det tror jeg altså også, den vil gøre, hvis I skulle finde på at lave denne her udgave. Tak til Lise Nørgaard for det fantastiske persongalleri, hun præsenterede os for i Matador. Og så sandelig også tak for al den gode litteratur og journalistik, hun også gav os. Og tak til jer, fordi I ville kigge med her i køkkenet endnu en gang. På næste mandag vender jeg tilbage med hele 2 retter. Meget nemme, meget hurtige og faktisk også ret så billige. Så måske skulle I kigge med. Ha' det godt så længe. Hej.